Det gamle der, der skulle åbne 6 hjem med, for at komme til Yrbjerg. Det er en lille ejer. Det fortalte jeg. Ja, den var lige før. Det kan jeg godt huske. Hvad? Ja, den kan jeg godt huske. Ja. Fordi, jamen den er der sgu helt ret i 50'erne. Ja, det er det. Ja, den er oppe ved gården op. Det er folk, der er ude. Vi er jo tit ude fra hus, så giver vi ud til gamle år der. Ja. Ud igennem den jernlæg. Jamen det er jo 6 jernlæg. Hvad? Det er jo 6 styk. Jamen det skal nok passe, de er i mange steder. Det må jo være for trafik ud til Øst- og Vest-indvendingen. Den gik her langs med år.